Mit navn er Rikke Dybdal, og jeg er angriber i Gensidige Kvinde Liga. Select har designet en ny bold, som vi skal spille med i Gensidige Kvinde Liga. Så har de eksperimenteret med nogle nye fede farver i år, som vi glæder os til at spille med. Select er en kvalitetsbold, som svæver stabilt igennem luften. Og Select-bolden, det er en bold, jeg altid vil anbefale, fordi det er en god bold at sparke til. Med den nye Select-bold glæder jeg mig til at spille i ligaen og bidrage til, at vi forhåbentlig får en masse point i Fortuna Hjørring.